jeg har snedet mig ind i studiet og har lyst til at overtage alle svarene. Jeg tror, jeg starter med B-Boys til 300, B-Boys til 600, B-Boys til 800. For vi har dem inviteret helt specielle gæster, nemlig B-Boys! Se med, når Bubber og B-Boys-drengene Kåbe, Sebastian og Mathias trykker den af i Jeopardy's julespecial. Jesus, frelseren er ved os. Der er